Hej, velkommen til den her video YouTube. Som man kan se, viser jeg mit fyrværkeri her. Og det er ikke alt, men jeg får også noget meget snart, men jeg ved bare ikke hvornår. Så jeg vil også lige sige, at der er cirka for 580, ja, sådan cirka. Ja. Så bare lad os komme i gang. 2 Yutaro heksehyl 200 styk. 2 pakker. Og stykket det koster 24,5. Nej, så 23,5. Og ja, den viser sådan noget indeni. Ja, og jeg kan også se, at der det er næsten blevet færdigt. Og det her, det er så min søsters. Jeg ved ikke. Ja, der er sådan lidt tilbage. Og det her, det er mine. Jeg er så galt på Harald Nyborg, hvorfor er mine røget, og hendes er lige. What the heck? Nå, men ja, det koster 23,5. Så går vi videre til det næste. Og ja, Yutaro Ghost Crackers. Lige her. Ja, den købte vi så en pakke af. Til at både, hvor meget koster den? 55 kroner, tror jeg. Nummer 50 gør jeg kan bare ikke huske det. Og så Yutaro knaldperler. Den købte vi også en pakke af, hvor der var 5 styk inde i. Ja, 5 pakker, undskyld. Ja. Men jeg har en pakke i den her, jeg ved bare ikke, hvor pakken er nu. Eller jo, det tror jeg gør, men ja. Lige meget, så går vi videre til næste. Og jeg tror, skal jeg ikke lige sige prisen på dem her. De her, de koster cirka 30. Nummer 30 gør jeg bare ikke huske det. YouTube. Og ja, her kan I se 3 pakker heksehyl sortiment. Dem købte jeg i dag. Og til Hansen, der opstod en lille fejl. Tror jeg. Nej, ja. Jeg tror altså, der opstod en fejl på grund af, at normale small heksehyl, det koster jo sådan 8 kroner inden jul. Og jeg købte 3 pakker til 24 kroner. Og det her koster det ikke et eller andet med 30 eller sådan noget. Ja, og så blev resultatet bare 24 kroner. Altså, jeg tror, han har givet os en forkert regning. Eller sådan noget, fordi altså, ja. Jeg tror altså, det koster et eller andet med 30 eller 20 eller 30, ja. Aresø i Danmarks perler. 10 styk. Dem købte jeg til 80 kroner. Ja, det ser sådan her ud. Ja. Der er både nummer 1 række her, og nummer 2 række her. Og ved nummer 1, så står der stort brage røde stjerner. Her ved nummer 2, så er der stort brag grønne stjerner. Og jeg har så fyret en af hver af. Så en af 2 og en af 1. Ja. Og så festbomber, 10 kugleraketter. Ja. Vi kan lige så godt starte med nummer 1. Det er den her. Ja. Det jeg kan ikke huske, om det var en ton. Jo, 2,5 tommer. Og så nummer 2, den er så jeg ved faktisk ikke, jeg tror den er 1 tommer. Og så det her også etteren, ja, jeg skal videre til nu. Nå. Ups, så er der sådan nogle her. Ja. Der er 2 nummer 3 her. Og ja, jeg tror det er 1 tommer. Ja, og husk, jeg er ikke sikker YouTube, så det kan godt være, at jeg fejler. Så ja. Men ja, så vil jeg lige se grammene på alt. Hej.
1 gram skrudt i Utaro heksehyl per styk. Utaro Ghost Crackers 0,75 gram per styk. Og vi Utaro knaldperler kunne jeg ikke helt se grammet. Jeg tror ikke det står på. Ja, jeg kunne heller ikke se grammet på heksehyl mellem lille og en lille, mellem og stor. Men der stod i hvert fald, at i alt så var der 69 gram krudt. Så ja. Og i stykket af en ærtesylraket, så står der, at der er 81,5 gram krudt. Ja. Ved nummer 1, så er der 68 gram krudt i. Ved nummer 2 raket, der er der 36,5 gram krudt i. Og ved nummer 1, der er der 27,8 gram krudt i. Ja. Men i hvert fald, tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen. Så ja. I må meget gerne skrive i kommentaren, hvad I synes, at vi skal lave i vores næste videoer. Den vil vi meget gerne svare på. Så ja. I må have et godt jul og et julenytår. Hej hej.